store fiasko med egne øjne. Måske kunne jeg også skære mig med et stykke papir, og så kan vi hælde citronsaft i såret. Faktisk tror jeg, du vil blive ret glad for, hvordan din dans er blevet. Hvad mener du? Vent og se. Velkommen tilbage, Chicago. I har hørt om det hele ugen, så gør nu klar til at skrabe skyerne med den sidste nye dans af min gamle nære ven, Teddy Bangarius. Theodore. Larry, mit navn er Theodore. Overtime.